Så har vi tændt inde i stuen, også på 22 grader, og jeg står her med pejsen på venstre side. Den kommer ud kold der på 17 grader. Og her har vi så gulvet mellem pejsen og væggen. Og så bevæger jeg mig så ned mod entréen. Og på et tidspunkt så ser det ud til, at de her ledninger ligger den anden vej. Men det ser desværre også ud som om, at der er noget længere mellem kablerne. Hvilket kan forklare de her spots her, hvor der er 20 grader. Og til det er der bare at sige, at den her sektion her mellem kontoret og entréen har været tændt lige så lang tid som resten af stuen. Og når vi så bevæger os ud mod køkkenet, så kan man jo så se her, det var så mentær, vi fik med. Men så begynder at for alvor være godt herover igen, og der ligger de jo med en meget større distance. Jeg har holdt telefonen i samme højde hele vejen hen, ikke? Så de ligger tæt. Der er et område her med store blå spots, hvor temperaturen er 19 grader. Og så kommer vi her ind forbi pejsen, og så kommer det op på noget, som man kunne forvente behageligt i 24 grader.